Så er det igen blevet tid til at byde velkommen til Papstinenser, din podcast om brætspil. Din studievært er Christian Bach Petersen. Velkommen til Papstinenser, Danmarks mest driftsikre podcast, dedikeret udelukkende til brætspil og moderne kortspil. Bag podcasten her står papskubber.dk, hvor du kan finde nyheder, anmeldelser, regelhjælp, artikler og anbefalinger til, hvad jeres næste brætspil kan være. Mit navn er Christian Bach Petersen, og til at takle et af de helt nyklassiske brætspil har jeg i dag Morten Greis. Hallo! Og Peter Brix. Hey! Men inden vi rykker til idylliske Sydfrankrig, hvor bønder og tyve og ridder herrer på markerne, eller herrer og herrer, der skal I lige høre, hvor brætspil var episk lidt ud over det sædvanlige. Har I sådan en dramatisk, spændende fortælling, et sjovt twist, eller et andet gang, hvor brætspillet sådan løftede sig op lige lidt over det almindelige? Hvad med dig, Peter? Jeg synes tit, når brætspil bliver sådan, altså du ved, det der, hvor alle folk rejser sig op og står rundt om bordet og holder vejret, det er tit sådan noget med den der terning, der skal rulles til sidst i et spil. Altså den der terning, der gør, om vi vinder eller taber i et koopspil for eksempel, ikke? Ja. Men en specifik fortælling, det er da svært. Det hører ikke med en fortælling. Altså mit er heller ikke sådan en fortælling. Jeg husker en gang, vi spillede koop-udgaven, samarbejdsudgaven af, hvad det hedder, Morten? Flying Frog? Af Touch of Evil? Touch of Evil. Ja, koop-udgaven, hvor vi ligesom til sidst sammen skal gå op og besejre det her store, farlige monster. Det er sådan lidt gotisk horror, den nye verden, USA-agtigt spil. Sådan i temaet, og vi skal ligesom op mod den her, jeg tror det var den The Headless Horseman, vi skulle op mod, og der bliver spillet kort på, som der giver en ekstra terninger, og der er en, der kaster noget en tynde fyldt med sprængstof efter ham, og til sidst jeg skal rulle de her terninger, og jeg lyver ikke, jeg skulle rulle 38 sekside terninger på en gang, fordi der var smidt så mange buffs på mig. Wow. Det er svært ikke at føle sig episk, når man får lov til at sidde med 38 sekside terninger og rulle på en gang, fordi at man bare har alle eksplosiver og våben i verden, man bruger på en gang. Jeg tror, skal vi måske få Peter hooket op med noget Shadowrun-rollespil her? Det er derfor, jeg elsker Shadowrun. Ja, Shadowrun er jo simpelthen rollespillet, hvor er det måske det rollespil, hvor man ruller flest terninger simultant. Der er i hvert fald mange. Det tror jeg. Altså, Shadowrun er grunden til, at jeg gik ud og købte en af de her små bøtter med Warhammer-terninger. Du ved, de her små bøtter, hvor der er 36 sekssides terninger i. Okay. Så, og det var meget apropos Peters Touch of Evil-historie, fordi at jeg havde en lidt anderledes, men også positiv oplevelse med Touch of Evil, også som co-op, hvor vi sidder i slutningen af spillet, og vi konstaterer, at alt ser så sort ud, at man så sådan, vi har bare tabt. Okay, det her, det kan vi ikke vinde, fordi vi har ikke en chance. Og man sidder bare der til, okay, altså det næste vil kræve, at hvis man mindre det næste kort, vi vinder i eventstakken, er det her kort, jamen, så er vi bare tabt. Og så er det, man vinder kortet om, og det er lige præcis det ene kort, vi siger, okay, men lige præcis det ene kort, så kan vi lige akkurat nå at rykke ind i det rigtige felt, og stadig prøve at vinde spillet. Så det der med, at man bare sådan lige siger, vi har tabt, vi kan ikke gøre noget, vi skal jo vinde det rekord, og så er det kort, der dukker op og sådan. Jamen, det er jo dejligt, at brætspil også kan gøre sådan noget, ikke? Ja, er lige præcis. Jamen, jeg kan mye til at tænke på det, fordi at min sådan war story, det er jo tilbage til min darling, El Grande, som jo godt kan sådan med et spil, som lidt lider under sådan noget runaway leader, at hvis man først kommer langt foran, så er det skis med svært at indhente. Men der var det den her tur, eller den her runde, hvor vi spiller sådan tre folk, vi er sådan cirka, ej vi er fire, men tre er så sådan cirka lige erfarne til spillet, så ved hvad vi skal, og det her. Og så i den sidste tur, ikke, så vi rykker sådan lidt op og ned på pointen, og indhenter hinanden, og rykker lidt foran, lidt bagud. Og så da sidste tur er færdig, så er det, at vi på den her forfærdelige pointskaler, der kører rundt om El Grande-brættet, hvor der ikke er nogen tal på. Det vil sige, at den er altid sådan lidt rodet at holde øje med, fordi man kan ikke bare tælle frem. Der er det, at nummer 1 og 2 har det samme antal point, og nummer 3 har et point mindre. Wow. det var sådan lidt,
Og man sådan prøver sådan at sidde og regne tilbage, og er der nogen, der har regnet spier? Nej, præcis. Vi gør den sidste runde op i gang til. Det er sådan her, at runden slutter. Og så er det så, man dykker ned i El Grande-reglerne og prøver at finde ud af, om der er en tiebreaker-mekanik. Og det er der fandme ikke. De har tænkt, det sker aldrig. Men jo, så var man jo ud og hugge om det. Så det endte uafgjort og utrolig, utrolig tæt. Og det er jo også bare sådan, man føler, at det er så tæt hele vejen igennem spillet. Så synes jeg også, det løfter sig. Wow. Det er jo derfor, jeg har spillet The Tiebreaker Game. Oh ja. Så man finder frem, når man har spillet uafgjort. Når man har spillet uafgjort, og spillet ikke har en tiebreaker-regel, så hiver man ligesom det her spil frem. Spillet består af en lille stak af kort og en oversized meeple, som har slips på, fordi at tie. Og man vender et kort fra stakken om, og så skal man gøre, hvad der står på, dem som der nogle gange er tight, løbe. Et eksempel er, at der står, den der først løber ud af rummet, tilbage ind i rummet, og samler den her brik op, har vundet spillet. Det kan godt gøre ondt, når man er meget konkurrencemindet, kan jeg afsløre. Men ja, det er præcis derfor, det spil findes. Okay. Det er egentlig meget sjovt, det der med sådan at blive slået på stregen, fordi jeg mener, min war story, jeg havde haft tanken på, var nemlig ikke A Touch of Evil, før Peter bragte det på plads, bragte på banen. Det var egentlig en oplevelse, jeg havde med Mortal of Horror, som jo er mit yndlingszombiespil. Fordi man jo løber rundt med sin gruppe af survivors i det her mall, og man skal redde flest muligt af dem, men de kan kun blive undsat, og de kan blive undsat af en helikopter på det rigtige tidspunkt. Men de kan kun blive undsat, når der står så mange survivors tilbage. Så det vil sige, at man er altså nødt til at skubbe de andre spillers survivors i armene på zombierne, for ellers så kan man ikke nå frem til slutspillet og derved vinde det. Og der var det store episke øjeblik for mig, var, eller i hvert fald måske ikke episk, men med store fede øjeblik for mig var, at da vi sådan nåede ind i slutspillet, de fleste grupper af survivors er blevet elimineret, vi er sådan 2-3 spillere tilbage, og den sidste, han tager sig og laver det her sådan tryk, hvor han så siger, aha, og så rykker jeg herover, og derved så tvinger jeg din survivor, Morten, siger han til mig, ud i det her område, hvor der er zombier, og så bliver han et. Og jeg sidder og tænker, og man kan bare se der, at han har allerede regnet frem til, og så har han vundet. Og så er det, man sådan kigger op på ham og siger, lige et øjeblik. Vinder sig det eventkort om, fordi det er jo den her type spil, hvor man har eventkort. Så man vender jo lige det der sådan eventkort op, smider det ned, så der kommer det der lille smæld på bordet og siger, jeg har det her kort her, sprint, det tæder mig nu, ændrer retning, så avner jeg herover. Det betyder nu, at sker der en rokade mellem de her survivors, der skubber din mand ud i fællesområdet, så bliver han et af zombier, og så har du tabt. Og sjældent har jeg set nogen med så store krammetrækninger i sin hånd forme et meget uhøftigt symbol i frustration, i ægte indesten vrede, da han stampede bort fra bordet. Og jeg må indrømme, det var nok et af de mest underholdende måder, jeg har stjålet en sejr på i et spil. Og nok også derfor, jeg har sådan en stor kærlighed til det spil. Og det lyder helt skønt. Det er lige sådan, det skal være. Ja, det var fantastisk. Ja. Og meget, meget spot on i forhold til tema. Men ellers så skal vi i dag snakke om en, ikke en klassisk eneoplevelse, men bare en stor klassiker inden for nye brætspil. Vi har nævnt det tit og ofte i tidligere episoder, men Carcassonne, det er så vildt et spil, at det fortjener en hel episode. Og Peter, slag på task, hvor mange gange, mange spil Carcassonne, vil du tro, du har spillet? Altså du tænker, hvor mange gange jeg har spillet Carcassonne? Ja. Og ikke hvor mange forskellige Carcassonne-spil? Nej, hvor mange gange? Den er svær. Hvis vi bare tager altså Carcassonne, som det nogle gange er, i en brætspilsæske, ud på et bord, helt almindelig Carcassonne, 30 gange måske, så kan vi så lægge de nok 150 spil, jeg har haft på deres app, oveni vinterudgaven, som 95% af vejen hen er samme spil. Det spiller jeg hvert år til jul indtil 4 gange, siden det er kommet ud. Så det er vel også en 15 gange der. 200-300 spil, Carcassonne, måske. Det er da også noget. Hvor mange forskellige har du så spillet? Forskellige? Jeg har spillet... Nu kommer opbremsen i gang. Jeg har spillet almindelig Carcassonne, og så med en røvfuld af udvidelser. Jeg har spillet Winter Edition. Jeg har spillet Hunters Gatherers. Jeg har spillet det, der hedder New World, eller Mayflower på tysk.
Jeg spillede Gold Rush og South Seas. Måske i virkeligheden kun 6 forskellige Carcassonne-spil. Jeg har også spillet The City 7. Hmm. Må det være. Det er faktisk lidt undervældende. Jeg havde faktisk troet, det var flere. Ej, jeg tror stadig, du har spillet flere varianter, end jeg har, så. Ja, okay. Jamen, så jeg synes, du virker godt med. Ja, det må man sige. Altså, jeg tror, hvad har jeg spillet? Jeg har spillet Carcassonne, jeg har spillet Winter Carcassonne, så har jeg spillet Neues Land, og jeg har spillet Discovery. Var det? Nej, var det New World hed den? Og så har jeg spillet Gold Rush, og jeg har spillet Ark of the Covenant. Okay. Så det er en 6 styk. Det er cirka lige. Ja. Men Morten, hvis du nu skal beskrive, hvad der gør, at Peter han gider at spille det her samme spil i forskellige indpakning, 200-300 gange. Hvad er det, det kan, som gør, at man kan spille det igen og igen og igen og igen? Ja, det inden jeg sådan rigtig vil komme... Jeg tror, jeg tager det sammen med en beskrivelse af spillet, fordi det, yes. Så vi lige har alle med her. Fordi Carcassonne består jo af en masse små firkantede plader, og her har vi så en sådan sproglig udfordring, som oversætter har modet sig meget med. Det er, at de her brækker på engelsk hedder tiles, og det er meget fristende bare at holde sig til det, fordi ellers så skal vi kalde dem plader, men når man siger plader, så tænker man ofte en større bræt, ligesom et skakbræt eller en backgammon-spilleplade eller lignende. Men de her er jo kun et par centimeter på hver led. Og oversætte det til fliser, så tænker man altid på sådan en lærflise af en art eller sådan noget. Så det er sådan lidt, hvad skal vi kalde det? Så lige nu vil jeg i hvert fald kalde det tiles, bare for at referere til et lille stykke pap, der er et par centimeter på hver side, og som på den ene side, bagsiden har sådan en uniform grå side, og på forsiden har noget landskab. Der er noget vej, der er noget by, der er noget eng, der er noget kloster, der er sådan forskellige dele, som går ind og ud af den, det vil sige, det er et brudstykke af en by, det er noget af en vej, der sådan løber fra den ene side til den anden side osv. Og i det her spil skiftes man til at trække en af de her landskabsbrikker. Man trækker en blind, det vil sige, man ved ikke, hvilken man får, før man så afslører det, og nu lægger man den så i forlængelse af det, der er der i forvejen, det vil sige vej mod vej, eller by mod by osv. Brikken skal altid passe sammen, når man lægger dem pænt ned, så det hele bliver til sådan et smukt sammenhængende landskab, og målet er at bygge ting færdige. Og Morten, ja. Ja, og skal vi lige break og sige, at Carcassonne jo er opkaldt efter en sådan en sydfransk middelalderby, yes. Eller en by, så det er det, ja. Landskab, man bygger. Det er sådan middelalder og med sådan meget, meget nydeligt, fint landskab, man kan få bygget op. Ja, det er lige præcis det. Det er oplandet omkring Carcassonne, fordi det spøjser er jo, at en af udvidelserne, The Count-udvidelsen, faktisk introducerer byen Carcassonne, som har... Selve Carcassonne. Ja, selve Carcassonne, som har jo, altså, og hvis man nu tager til den sydfranske by, så er den jo berømt for sin middelalderlige murværk, som er nogle imponerende fæstningsværk, der står den dag i dag. Og... Ja, lad os lige vende tilbage til selvbeskrivelsen, og dem, der lidt godt vil have noget visuelt med, de kan klikke ind på papskubber og ind under Carcassonne og se den lille video, der er der, hvor de kan se spillet demonstreret, mens jeg lige fortæller. fordi man ligger, som sagt, de her tegles i forlængelse af hinanden, så opstår der veje osv., når en vej løber for eksempel fra en port, byport til en landsby, eller fra byport til byport, eller en by er bygget færdig ved, at der er bymur hele vejen rundt osv., så er ting bygget færdigt, og så får man point for det alt efter det størrelse. Det vil sige, hvis en vej strækker sig hen over 5 af de her tiles, så får man 5 point. Hvis en by består af 8 brikker i alt, så får man 16 point antaget brikker gange 2 osv. Så man får ting point for at bygge ting færdigt, men, og så kommer så spillet snedige, men det er, at man får kun point for de ting, man bygger færdigt. Man har taget ejerskab over. Og man tager ejerskab ved at anbringe en mand på noget ufærdigt. I forlængelse af, jeg sætter min tegle ned, så må jeg sætte en mand på præcis den tegle, og så tager han ejerskab over det stykke landskab, hvis ingen andre ejer det i forvejen. Det vil sige, hvis jeg bygger på en vej, som allerede er blevet taget af en anden spiller, så bygger jeg på den spillers vej, så er den allerede ejet, så kan jeg ikke oversætte en mand på vejen længere, fordi jeg har bygget forlængelse af en allerede ejet vej. Så hvis jeg vil, bygge en vej og tage ejerskab rundt, så skal jeg starte en vej op, som ingen andre ejer i forvejen. På den måde sætter man små mænd ud på brættet og scorer point for ting, når de bygger noget færdigt. Men jeg har kun så mange mænd at sætte ud på brættet, og det vil sige, at jeg skal altså holde hus med, hvor jeg sætter dem hen, fordi at hvis jeg ikke kan bygge ting færdigt, så kan jeg ikke få mændene retur, så kan jeg ikke sætte dem ud nye steder.
Så der er sådan en hel del omkring, hvad man satser på, hvornår man vælger at satse på det. Kan man som modspiller gøre det svært eller umuligt at bygge et stykke landskab færdigt, så manden aldrig kommer retur, og derved hindrer point. Og det er sådan set kernen i det. Og så begynder spillet så at blive endnu mere snedigt. fordi det handler lidt om at regne ud, hvornår bliver noget færdigt, hvad skal jeg satse på, er den her vej værd at satse på, er den her by noget, jeg skal satse på, eller Xost osv. De her sådan bygninger her, man kan sådan relativt hurtigt se, hvornår burde det her blive færdigt. Men så er der det, der hedder markspillet. Det er nemlig, at mellem veje, Xost og byer, der ligger der også de her grønne områder, det er markerne, og de scorer point, når spillet slutter, for hvor mange færdigbyggede byer, der er i forbindelse med sådan en mark. Ja, som de støder op til. Ja, lige præcis. Og det er så en af spillets store kunstøvelser, er jo, at hvornår skal man satse på en vej? Fordi man skal helst satse på meget tidligt spillet for... På en mark. Eller nej, ikke på en vej, på en mark. Meget tidligt for at være sikker på at få den. Men man skal også sikre sig, at det er den mark, som faktisk kommer til at rumme en masse byer. Det er ikke en af dem, som faktisk bare rummer en enkelt by. Og så har man spildt sin ressource, fordi den mand, man lægger ind på den mark, han bliver der resten af spillet, og så har man færre at sende ind på brættet. Så det er sådan en langtidssikring, som man, eller en langtidsinvestering, man skal lave gerne tidligt i spillet, og så prøve at regne, og derved regne ud tidligt, hvor kommer ting til at ske henne. Men så er der sådan, nogle måder, man kan så at sige, manipulere det lidt, fordi to mænd må ikke eje samme terræn, men de må godt vokse sammen. Det vil sige, hvis to byer vokser sammen, der er ejet af to forskellige spillere, det må man godt. To marker ejet af forskellige spillere må gerne vokse sammen. Så nogle gange så prøver man at invadere marker ved at bygge dem sammen med andre marker. Og hvis en spiller har flertal via sådan nogle sammenslutninger, så får han point af det ene. Så der er sådan et stadig mere snedigt spil, der ligger i at kunne planlægge langt forud. Og det er noget af det, der egentlig er fedt, det er, at der er sådan et head-element i, hvilken brik får jeg, så bliver det sådan, noget mere strategisk at sige, men hvordan bruger jeg den her brik bedst muligt? Skal jeg bruge den umiddelbart til point? Skal jeg bruge den umiddelbart til at hindre en anden spiller? Skal jeg tænke langsigtet og sige, jeg investerer i, at en mand kommer ind på en værdifuld mark, eller ind på en værdifuld by, skal satse på at få det til at vokse sammen, så jeg kan merge min by med en anden spiller, og derved score ekstra mange point, fordi jeg udnytter den spillers arbejde, eller skal gøre det med en mark. Så var der egentlig startet ud som meget simpelt, trænge terrænbrik, ikke en forlængelse af det andet, bygge ting færdigt, begynder at blive stadig mere og mere strategisk. Og det er noget af det, jeg tror, der gør, at man gider blive ved med at vende tilbage til Carcassonne. Det er i hvert fald noget af det, som interesserer mig, og får mig til at få lyst til at vende tilbage til spillet. Peter, du har spillet mange spil. Ja. Min første issue, når jeg kigger på det, tænker jeg, bygge en fransk middelalderby uden særlig meget konflikt. Det er jo ikke sådan et tema, der sådan oser af sex. Og så alligevel, så er det jo blevet... Så er det jo blevet sådan, siger du, franskmænd ikke er sexet? Franskmænd skabt af tyske spildesignere. Det der med, at det er blevet sådan et... Det er jo blevet altså gateway-spillet, måske efter Settlers of Catan, som vi også tidligere har rundet under sådan den samme overskrift, det der med moderne klassikere. Ja. Hvad er det, der har fået dig, også det der med, at du kan jo få folk, du må jo, udover at du har spillet en del af det på som app, så kan du også lokke folk til at spille det. Hvad lokker du folk med, når du skal have Carcassonne på bordet? Så en af de ting, Carcassonne kan, det er, at det kan, altså, det kan meget nemt skalere efter, hvor aggressivt du har lyst til at spille det. Altså, når du spiller det med svigermor, som måske ikke er vant til at spille så mange brætspil, jamen så sælger du det som, at det er en form for puslespil mod hinanden. Fordi du lægger de her brikker ned på bordet, og du skal ligesom få skabt det her landskab op. Og en af de ting, Morten og jeg har snakket om nogle gange off mic, det er det her med, at det er sjovt at se, hvordan folk, hvis der er et hul, og de har en brik, der passer ind, så er folk meget tilbøjelige til at lægge den brik der. Også selvom, ja, selvom det hjælper hinanden. Jamen lige præcis. Og det er sådan meget, meget begynder ting, det her med, at jamen, vi er ligesom sammen om at bygge det her landskab op. Ja, så er der noget med nogle point og sådan noget, men det er ligesom den meget lave skala af det. Ja. Jeg har en kammerat, som hedder Larry, der bor over i USA. Og Larry spiller rigtig meget Carcassonne med på appen. Og første gang, inden jeg skulle spille med ham, så siger han til mig, Peter,
du skal bare lige vide, jeg spiller Carcassonne, som var det et wargame. Så for ham, der er det 100% aggressivt, slå de andre spillere ud af byer, altså man kan ikke slå hinanden ud, vel, men altså man kan, hvis man spiller med den udvidelse, der hedder Ensign Cathedrals, som gør, man lige pludselig får en brik, der er to point hver, eller to brikker hver, nu kalder jeg dem brikker, en mand, som er to mænd hver, eller meeples, så kan man begynde at sådan sige, jamen nu har jeg i virkeligheden, hvis man får bygget to ting sammen, ikke, så kan man sige, jamen nu har jeg i virkeligheden to herinde, så kan man begynde sådan at gøre de andres brikker ugyldige på den måde. De andres meeples ugyldige på den måde. Så altså, Carcassonne har en meget sliding scale for, hvor begyndervenligt det er, som jeg synes er rigtig fedt. Og så er der jo et utal af udvidelser i små og store udgaver, som kan tviste spillet i alle mulige, både gode og dårlige retninger. Hvis jeg må lige nævne det der med at spille det sådan hardcore, der har jeg fået at vide, jeg har faktisk aldrig spillet det på appen selv, men det der med at prøve at spille mod computeren, fordi der bliver der jo ikke lagt fingre imellem. Den går jo, der kan man i hvert fald sætte i nogle versioner, ikke, hvor den går efter simpelthen så benhård pointoptimering, og kortet, det kan godt være, det ligner noget, der så er fyldt med bombekrater og huller og sådan noget, ikke? Men computeren, den skal bare have nogle point, og det kan jo være sådan en god lærepenge i hvert fald, hvis man vil spille som mod Larry. Ja. Ja. Det er egentlig meget sjovt, fordi noget af det, du nævner med det der fælles puslespil, Peter, det er også, hvad skal jeg sige, en af de positive ting, jeg oplever ved det, det er netop, at man kan spille det meget kompetitivt, det er også det, vi ser ved verdensmesterskaberne oktober hvert år, men man kan også spille det meget kammeratligt, hvor man jo netop, hvad skal jeg sige, en spiller, der spiller der tur, vender sin terrænbræk om, og så ligesom siger, okay, det er den her, jeg har, og så kigger alle ned, og ligesom er fælles om at kigge på spillermodet, for som gruppe kan man hurtigt udpege og sige, okay, de fem gode positioner for den der brik, er de ikke, det er dem her, ikke, altså det kan man virkelig sidde som gruppe og sige, der er fem gode, eller fire gode, eller seks gode placeringer, og så er det, at den spiller, der er turen jo så beslutter sig, hvor har jeg så lyst til det, ikke? Men man kan faktisk køre dele af det som sådan et kammeratlig måde, eller et kollektiv måde at spille på, hvor man ligesom er fælles om at få øje på positioner, få øje på, hvad der er muligt, og så er det til sidst den spiller selv, der synes, hvad vil den spiller så gøre? Hvordan vil man spille sin brik? Det er meget sjovt, fordi lige præcis når du nævner det, så tænker jeg, sådan har det også været nogle gange, når jeg har spillet Five Tribes, så sidder folk også og tæller sammen, ikke? Fordi det er på en eller anden måde, sådan, vi er mere omkring det. Og, du kan også gøre sådan her, og så giver det lidt ekstra point, og hvis du nu hop, sådan her, at der er nogle spil, som formår det der med, sådan at man interesserer sig for alle moves, også dem, som foregår over på den anden. Og det er også det er meget cool. Ja, det er. Og det er jo også en ting, der rent faktisk står i regelbogen. Ikke? Altså, der står reelt i regelbogen til Carcassonne, at og med et klart glimt i øjet, de anbefaler, at man hjælper hinanden om at finde den, nu laver jeg air quotes, bedst mulige placering for brikken. Det er jo tit til noget, hvor man siger, at du skal lægge din landskabsbrik herovre hos mig. Så der vil den ligge rigtig godt. Ja, jeg får tre point for byen for det. Brikken vil ligge rigtig godt her. Se, hvor pænt. Ja. Ja, puslespilselementet dukker også tit op, ikke, når man sidder, ikke, fordi jeg ender altid med at bygge nogle byer, som så pludselig, så jeg ved, der er en brik tilbage nede i posen, som vil passe der, ikke? Så hvis jeg ikke får den, så er jeg fuldstændig at the mercy af den anden spiller, fordi jeg er simpelthen så dårlig til at bygge de der byer. Og så er det netop det, jeg vil sige, kan man få dem til at forbarme sig over det, fordi kortet, det er jo tydeligvis the missing piece of the puzzle. Det er defekt. Den hører til. Men det er jo det, er det sjove, at man bliver fristet til at spille efter æstetikken frem for bare at vinde. Ikke? Man tænker, jeg skal have det her komplet, også selvom det ikke er det, der jeg skal til for at vinde spillet, men fordi det ser korrekt ud, ikke? Det er sådan, det skal hænge sammen. Det er sjovt. Men Peter, du nævnte før nogle udvidelser, ja, som der er rigtig mange af, og de kommer, ja, som sagt, i nogen, der tilføjer nogle enkelt tiles til ret store regelting, og vi har faktisk, vi har vendt nogle af dem tidligere i nogle tidligere episoder, men hvis du lige skal ridse op, go-to-udvidelsen, man skal have, og hvad gør den? Det er den første udvidelse, der er lavet til Carcassonne, den der hedder Inns and Cathedrals. Som tilføjer nogle felter, nogle tiles, som gør, at byer og veje får dobbelt værdi, men de til gengæld kun giver point, hvis de bliver færdiggjort. Ja, lige præcis. Og så tilføjer det tilføjer en ekstra spiller. Muligheden for, at man kan spille, er det 6 i stedet for 5, eller 5 i stedet for 4, det
kan jeg ikke lige huske. Yes. Og så tilføjer det en ekstra type meeple, den her, der tæller for to meeples. Morten, hvis du skal nævne nogle andre, har du nogen du er frisk på at smide i Carcassonne-posen, posen med tiles? Ja, altså jeg kan rigtig godt lide, at, hvad skal jeg sige, at starte op med floden for eksempel, og den er nu, den var ikke altid en stil af standardspillet, det er det nu, men der er også floden 2, så man kan bygge en endnu længere flod. Det synes jeg er ret sjovt, så man har sådan, at floden forgrener sig, og så man har et større oplæg at spille over. Men ellers så er det Bridges, Castles and Bazaars blandt andet, der er en af dem, jeg gerne tilføjer. Og det er fordi, så får man en form for joker i form af brobrikker, som er simpelthen en træbrik, der skal forestille en bro, man sætter ind på spillet. Så der, hvor man ikke har veje, fordi at den tegle, man lige har trukket, ikke rummer vej eller lige noget tilsvarende, der kan man så sætte en brobrik ind, og nu er der simpelthen en vej, fordi jeg har bygget en bro hen over det. Og der er nogle muligheder for, at man kan bygge nogle borge på brættet. Man har en lille pulje, hver spiller har en lille pulje af nogle borge. Så når man bygger, så at sige, den mindste type by, der kan være i spillet, så i stedet for at få point for det, så må man anbringe sin borgbrik der, og en mand på borgbrikken, og så høster man point, når en anden spiller bygger noget i umiddelbar nærhed af borgen. Så når en anden spiller bygger noget færdigt der, for eksempel når du så langt om længe, Christian, får bygget din by færdig, og så siger jeg, hurra, jeg får point for min by, så siger jeg, hurra, det gør jeg også, fordi jeg har min borg i nærheden, og så jeg får 12 år, så at sige, og får point for det. Så den synes jeg er meget sjov, fordi den kræver noget langtidsplanlægning, og man satser, man offrer så at sige et par små billige point, for forhåbentlig at kunne score noget på en længere bane. Men ofte så har jeg det, at nu har jeg jo rigtig mange, også fordi jeg har samlet adskillige messeudvidelser op, så jeg har sådan pesten og skolemesteren og de halve brikker og så videre. Så fra gang til gang, når vi spiller, så er det ofte, hvad skal jeg sige, mindre vi tager alt, og det, så bliver det et stort spil, der fylder meget. så er det mere det, end egentlig at gå ned og dykke ned og sige, i dag spiller vi med tårnet og med pest. Og så bare vælge et par udvidelser ud, og på den måde også modulere spillet, simpelthen på den måde give noget variation, fordi det er ikke bare det samme spil, men man skal lige tage højde for, hvilke kombinationer af udvidelser, der kommer ind og påvirker spillet. Så ofte har jeg sådan en, hvad skal jeg sige, udover at jeg betragter som Peter, Instant Cathedrals som obligatorisk, så modulerer jeg egentlig, hvilke udvidelser, der kommer med i spil bagefter. Ja, og der er rigtig en god del af de her udvidelser, de er jo til at finde, og en del af dem er jo også at få, hvis man køber nogle af de udgaver, hvor der er big boxes og sådan noget, hvor der er udvidelser med, så der er jo rig mulighed for at netop at tune sit spil til, så det rammer lige. Jeps, ja, det er der. Peter, du nævnte, at der er jo en udvidelse, som gør, at man kan få en ekstra spiller i, ja, og komme op og spille 6. Det er jo ikke sådan et spil, der ellers virker jo bedst, når man er to. Gør det ikke? Det ved jeg ikke, om jeg vil sige. Altså, det virker rigtig godt to. Det tror jeg også er en af grundene til, at det er så stort et hit, som det er. Altså, det er ikke godt to spillerspil, men jeg synes også, både 3 og 4 spiller jeg det med glæde. Jeg har faktisk aldrig spillet det som to spillerspil. Jeg har altid kun spillet det som multiplayer, gerne en 4 spillere. Ja. Så det er ligesom normen for mig at spille det omkring det andet spillerantal. Nå, det er sjovt. Det bliver på en måde mere cutthroat og taktisk af, man spiller to. Ja, det er jo også det. Altså jeg siger, at der går længere tid, at der kan nu også ske mere med kortere brikker, der bliver smidt ind, ikke? Fordi der er længere mellem ens ture, hvis der pludselig er to andre, der lige får lov til at plotte en mærkelig brik ind, der kan ramme en af dine bønder ind med en vej, eller få bygget dine byer sammen. Ja. Jamen, det er sjovt, fordi jeg har nemlig mest spillet det som to player. Hmm. Men dejligt at høre, at det også virker sådan, og det er jo igen også siger lidt om spillets styrke. Ja, er bestemt. Det er et sjovt, nu snakkede vi lidt omkring det der med, at man gerne vil gøre det pænt og sådan noget. Jeg spillede for rimelig nylig et af de andre sådan ret roste nyere spil, det der hedder Isle of Skye from Chieftain to King. hvor man også bygger... Den er også. Jeg ved, hvad du vil til at sige. hvor man også bygger sådan et landskab. Og der ryger vildt meget af æstetikken, fordi der må man må twist og turn de her brækker, og de skal ikke passe rigtig sammen og sådan noget. Altså, det skammer virkelig, virkelig i øjnene, at skulle sidde der og sige, jamen, de skal vende rigtigt vejnisk. Nej, de må ikke bare føre ud ingenting. Altså, ja. Det havde Carcassonne simpelthen fået forankret sådan, så meget i mig, at det skal se ordentligt ud. Jeg skal gerne indrømme, at jeg kan sagtens føle dig, for jeg havde også en mærkelig oplevelse, netop den der med, at jamen, må jeg så bare lade den vej løbe direkte ind i bjerget? altså,
De tog et eller andet, også fordi, altså, ikke fordi det er stærkt tematisk spil, men der er ligesom noget visuel tematik i det her, som så spillet så besluttes for at ignorere, ved at sige, jamen vej, det er lige meget, dem der I bare løbe, hvor I har lyst til. Ja, ja. En halv sø her, det ja. Er sådan noget. Ja, ja lige præcis. Det synes jeg var, egentlig var synd for spillet, at det så lidt stort på den del. Jeg er helt enig. Jeg havde præcis det samme problem med Isle of Skye, som jeg ellers synes er et ganske, ganske udmærket spil. Men lige det der, det gør ondt i øjnene, og det gør ondt i hovedet. Ja, der er det jo så sjovt, fordi at Isle of Skye, selvom det jo på overfladen ligner Carcassonne, jo faktisk er langt tættere beslægtet på Castles of Mad King Ludwig. Ja. Og der giver det jo meget mere mening. Altså, der har man ligesom fået etableret i spillets tematik at sige, de her rum må ligge på kryds og tværs. Ikke? Altså, sovesalen, ja. Jo, der er strafpring for at ligge den op af festsalen, men du kan godt, og du bare bygger det her fuldstændig vanvittige slot. Men det er jo også, altså det ligger jo allerede i spillets titel, at nu handler det om at bygge sager og gale slotte. Ja, så man kan jo godt gøre det, men man skal bare tage spillerne med på ideen, så at sige. Nu har vi allerede brugt ret meget tid på at snakke. Hvis vi nu her til sidst lige skal ridse op, for der er kommet en del reskins og alternativer, og I nævnte jo selv nogle af de her versioner. Er der nogen, der er særlig fede? Er der nogen, der man sådan nærmere skal holde sig fra? Er det værd? Jeg ved, at der er en Star Wars-version, men lad os bare hoppe. Den er vist rimelig meget loyal mod det originale Carcassonne. Er der nogen, der gør noget særligt? Noget, der er værd at skrive hjem om? Ja, altså jeg synes... Altså jeg kan godt lide Ark of the Covenant, fordi den tager nogle små ting og ændrer sådan lige akkurat tweaker her og der. Det vil sige, når man ikke sætter en af sine små meebles ind på brættet, så må man flytte pakkens ark, der er en brik, der bevæger sig rundt på brættet. Og når den vanske mand, den passerer, der scorer ejeren point. Man bygger ikke templerne bliver bygget lidt, eller man bygger ikke klostre, man bygger templer, som bygges færdigt på en lidt anden måde. Det, når man har fået lagt nogle brikker i en form for korsform omkring templet, så er det bygget færdigt at score point. Og så er der markspillet, som er forsimplet i stil med Hunters and Gatherers på den her enormt charmerende måde, hvor man jo kigger ned og siger, det handler ikke om, hvor mange byer der er på marken, men hvor mange får, fordi de her brikker her har nu alle sammen nogle bittesmå får her og der, så man prøver nu at vende og dreje sine brikker, så der kommer flest mulige får ind på de marker, hvor man nu har sat sine hyrder. Men der er også ulve på nogle af dem her, så det vil sige, at når jeg så sidder og anbringer en brik, så kan jeg godt lige finde på at lige sidde og vende den sådan, at den der lille ulv kommer ind på din mark, Christian, fordi så er der halvt får mindre nu på din mark, og derved færre point. Så det er sådan... en lidt for simpel udgave, kan man sige, men egentlig meget hygge, fordi det visuelt er så meget nemmere at fortælle folk, hvordan markspillet fungerer, fordi det er nok den sådan mere avancerede del af spillet. Så derfor har jeg sådan et lidt svagt punkt for Ark of the Covenant-varianten. Og det render stadig rundt i Sydfrankrig, så der er det sådan noget... Nej, Jerusalem, vi er okay. Simpelthen, det er rent bibelsk, det er simpelthen oldtidens Jerusalem, vi drøner rundt i, så det er... Så det har sådan et bibelsk iset. Okay, jeg tænkte, det kunne jo godt have været sådan noget templar noget i Sydfrankrig. Der kunne man jo godt flytte rundt på pagtens ark også, hvis man skulle. jeg tror, det er fra lige før, at det begyndte at være en ting i populærkulturen. Ja, en dejlig Dan Brown-udgave af en eller anden slags. Ja. Okay. Peter, er der noget af det, du har spillet, som du vil sige, så hold dig hellere til de 71 tiles fra grundsættet? Ja, det er der. Det, der hedder Carcassonne New World, ikke er forvægtet med Carcassonne Neues Land. Det er det, vi godt lide. Hvorfor skulle man da også gøre det? Det er jo helt ulogisk. Men New World, som hedder Mayflower på andre sprog end engelsk, handler om, at nu er vi taget til USA, og vi skal ligesom udforske. Vi lander på østkysten, og så skal vi udforske vestom. Følger egentlig sådan nogenlunde de almindelige Carcassonne-regler. Det har bare sådan et element, hvor at der er en brik, jeg lige nu ikke kan huske, hvad hedder, men en hvid meeple, der ikke er nogen spillere, der ejer, men som der langsomt bevæger sig ind i landet hver gang. At, er det indianerbrikken, du tænker på? Nej, det den gør, det er, at det er sådan en landmåler, tror jeg, det hedder. Åh ja, det er det, der opdager. Og når han er nået forbi... Når han ligesom træder hen på et felt, så alle felter, landskabsbrikker, der ligger bagved ham, altså længere mod øst, end hvor han er, de meebles, der står derpå, kan ikke længere give point. Det gør, at det eneste, du har lyst til, det er at sidde og bygge bittesmå byer og bittesmå veje, for at få nogle små point hurtigt.
Og det synes jeg ikke, Carcassonne er i min verden. Er Carcassonne mere noget med, at man bygger nogle små byer, og så har man sin kæmpe by, man er i gang med at bygge, så man ved, man aldrig får gjort færdig, og bare håber, der ikke er nogen, der smider en katedral ind på, så bliver det 0 point værd, hvis det ikke bliver bygget færdig på 19 brækker eller sådan noget, ikke? Men det var noget, jeg synes, det var interessant med Mayflower, det her sådan kapløb, hvor man bliver nærmest lidt forpuset, fordi det hele tiden var det her sådan med skynde sig dybere og dybere ind på brættet, som jo vist nok også er en del af spillets tematik, om de her sådan indianere, der jo stille og roligt bliver fortrængt fra den hvide mand, og derved flygter så at sige dybere og dybere ind i Amerika for at undgå de her nybyggere. Det er også det, Mayflower refererer til, er jo et af de her sådan berømte koloniskibe, der ankommer til Amerika. Så det er jo den her sådan, flugt dybere ind i landet, så tematisk synes jeg, det sådan, er interessant. Og jeg husker det også, jeg har ikke spillet den i 10 år eller noget, det er omkring, det er lige under 10 år, men jeg husker den bare som interessant, fordi den gav den her sådan, nærmest fornemmelse af at blive helt forpustet af, at man skulle sådan, hele tiden dybere og dybere ind i spillet, så at sige, eller ind på brættet. Ja, jeg kunne virkelig ikke lide det. Jeg husker heller ikke indianerne. Jeg husker kun ham her, landmåleren. Så der er måske noget der. Jamen, det lyder, ja, det lyder spændende. Der meningerne er delte om Carcassonne New World og Carcassonne Game, som det hedder, Mayflower Edition. Ja, fedt. Ved du hvad, jeg tror simpelthen ikke, der er mere tid til at snakke Carcassonne. Det kunne vi jo sagtens dedikere en udsendelse mere til senere. Ja, vi slet ikke noget forbi kort- og terningsspilsudgaverne. Nej, ved du hvad. Lad os få indspark fra lytterne. Skriv til os på papsnenser@papskov.dk, hvis I synes, vi skal bruge mere tid på Carcassonne, og kom endelig med indspark. Altså, jeg har heller ikke noget at snakke om, hvor kikset jeg synes, det er, at der er en udvidelse af prinsesser og drager involveret. De gange, jeg har været i Sydfrankrig, hvilket er meget få, der har jeg aldrig set nogen af delene. Og Carcassonne står... Der er katapulter. Der er katapulter. Dem tror jeg. Jeg tror på dem. Tror jeg på. Ikke så meget på drager. Nå. Vi er i hvert fald nået til slutningen af den her episode af Papsnenser. Vi har snakket Carcassonne, det spil, der har næstflest ratings på BoardGameGeek efter Settlers. Find links til spillet på www.papsgo.dk/podcast, hvor der også er links til tidligere episoder. Hvis du har indspark til Carcassonne, så send dem ind til os. Og ellers så var det alt for den her gang. Sammen med mig i studiet sad Peter Brix, Tyven, Morten Greis, Ridderen, og Papsnenser er produceret af Bo Jørgensen og Christian Beckmann. Jeg hedder Christian Bak Petersen, er bundemanden på den glemte og ikke færdiggjorte øde mark, og på vegne af Papsnenser ønsker jeg god tur til den befæstede franske by, Carcassonne.